Vi får vores danske børn, muslimske, uddannet af imamer, der kommer fra Iran, eller Saudi-Arabien, eller Egypten, eller Somalien, eller Sudan osv. For 3 uger siden var jeg på en fredagsbøn i muslimske trossamfund. Og imamen bad Gud om at tilintetgøre USA, fjenden af islam, Israel. Her i Danmark? Her i Danmark. Det er for 3 uger siden. Og så gik han videre efter Israel og kristne og jøder og amerikanere. Så fandt han ud af, at han havde glemt Danmark. Så kom han tilbage og siger, Gud tilintetgør Danmark.